Du har min skov, hold dig op. Wow. En kiste, hold dig. Jeg skal lige tage den kiste. Yes, mange tak. Dup, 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 dup. Hvad i? Er det en abe? Dræb den, dræb den. Yeah. Let's high five. High five. Er det tilbage? Det er mig, Emil. Jeg kom bare for at advare jer. Det derovre, det er Herobrines Mansion. Det her, det er Herobrines Mansion. Yeah. Og vi skal lige ind og redde Victor, fordi jeg har hørt, at han blev angrebet af zombier. Victor hvem? Victor. Yeah. Villageren, der bor i huset. Er det vores zombier? Was stranger. Zombies are surrounding us. We are trapped. Hvor? Oh, nej! Vi kommer! Oh, man! Get out! YOLO! Jeg vil tænke, allerede, hvad det er. Det er svært. Okay. Nej, Emil. Hold dig op. I alle sammen noobs. Kasper Malik was also slain by a zombie. Okay. Drep dem! Ow! Take the swords in my stomach's chest. Jeg fik et svær, rigtig godt. Hvorfor gør du så meget damage? Det er bare træsvær. Hello guys. Victor's shop. Han er effekt, hvad? Tak. Men også for, det er bare så at sørge for, at de dør. Så der har 5 stykker kød nu. Der skal ud nok nogle flere. Men næste quest. Vi er klar første quest. Head to the crypt and find the skeleton king. Kill him and use his music disc on the jukebox. When it's done, make sure you loot the gold nuggets. Victor will be able to exchange them for very powerful loot. Hold da, det er godt nok flot, det der. Ja, ikke i forhold til det her 1,8. Okay, så ikke. Skeletter! Literally lidt af mig. Jeg slår, men der sker ikke noget. Jeg er lækker. Du flyver, Emil. Åh, jeg er død. Jeg har en bue. Jeg kommer. Jeg har bukser. Yeah. ja, han har iron bukser og alt muligt. En diamanthøj. Han er diamantsvær. Det er bare... Au. Peter! Det var du for. Tæt skyder ikke noget som helst. Og den her sted her er Rems kyste. Dips. Don't steal my words. Up the skeleton king should be in here. I'm sure he knows more about Herobrine's intentions. Bare så jeg ved, jeg som ser det her på Kaspers skærm af, jeg er ikke Steve. Jeg har faktisk en skin. Det lånede bare ikke på Kaspers. Ja, det er bare noget, han siger. Stop med at leve. Kan jeg lige warn jer om, hvad der kommer hernede, eller vil I selv gerne have det som overraskelse? Let's go! Ja, kan de overhovedet slå os? De kun... Ja, de gør det. De står ramt sådan noget. Skeleton King, wake up. You have visitors. Skud efter. Jeg har næsten ikke noget rødt kød. Kasper! Nej! Hvad I hvad? Hvor mange er der? Hvor er jeg? Peter, flyt dig, jeg kan ikke skyde! Nej, undskyld! Emil, hvor er vi henne? Hvor er I? Det er et underligt blanding, jeg har fået. Kommer lige, går I lige tilbage. I skal ikke gå igennem de her bruger der. What, der var gaslyd! Hvad sker der? Et gas? Der var gaslyd. What? Se lige der, hvad jeg har fået med. Hvad? Videre i spillet. Yeah. Prøv at dø, og så kommer den ned til os. Det er bare dø. Men jeg er næsten derhenne. Jeg vil gerne godt loot os. Okay, jeg dør bare ham her, når jeg dræbte ham. Du dør bare. Jeg nåede at dræbe ham før han dræbte. Det er min kæske. Hvad er jeg? En ente, mand. Dræb mig! Sådan der. Sådan der. What? Hvad er det? Prøv lige at komme herover. Kan du se det derovre? Kasper. Prøv at se, hvad jeg har i hånden. Kasper. Hvad skal vi komme? I'm breaking the rules. Den løber meget rundt. Bossen! Kasper! Karma! Se der! Det er karma! Hvad er det samme ud? Hold da. Okay, hvem er der lige kommet hånd og trykket på en knap? Okay. Pas på, han kommer fra loftet. Han kommer lige det der hånd der. Ja, og husk du, han er sådan nok back 1000 på hans bue. Okay, jeg er dummy. Okay, jeg er dummy. Nej, respawn. Jeg er dummy. Altså lige meget. Jeg er dummy nu. Kasper! jeg dræber hans minions. Jeg tager hans minions. Okay. I går bare efter ham, så tager hans minions ud. Jeg vil gerne have sko. Min fødder går ondt. Au. Hvorfor har de her så meget lige alt, hvad de har? Den droppede den diamond chestplate! Jeg redder dig, mens du lige sådan... chestplate. Jeg tror, jeg dræbte dig, Kasper.
Wow! Hold det op! Nu har vi ham! Han er fanget en combo whip! Yes, jeg fik chestplate! Nej! Der er nogen, der tog mit chestplate! Hvor er han? Han er væk! Den tror jeg har, Kasper! Gimme! Hvor, han er usynlig! Han er lige her! Han er usynlig! Vi fik ham! Ja! Hvor gør vi det? Jeg fik et diamond pane! Er I klar? Sejrsmusikken! You have killed the skeleton kingdom. Impressive. Prøv at kigge op. Prøv at lægge mærke til, hvis I tænker på Star Wars, I går. Prøv at lægge mærke til, hvis I ligner med flyet i hyperrum. Godt lige. I forhold til Kevin Magin, så er det faktisk meget lignende. Hey, prøv at vente. Prøv at komme ud igen. Kom ud igen. Der er noget hernede. Wow, jeg kommer ind. Du dræber mig. Emil, du dræber mig. Hallo, jeg vil gerne have din hjelm. Jeg dør nu. Diamond Sword! Jeg har et stensvær i min. Han har også et diamond sword. Måske dropper han det. Hvem skyder? Kasper! Jeg kom til. Diamond sword. Zombie! Okay, her. Vi nu får en lille rundvisning. Her har vi trapperne. Jamen, knockback. Han er også knockback. Kasper! Heksetid. Tag vennerne med. For nu tager Peter og Emil og Kasper af sted. Kasper, Emil, Peter og heksen, som kommer for det her lille hul, er klar til at dø. Se lige de her. På min med mand var det med heal. Som en bold. Det ser så dumt ud. Fordi der vil bare hoppe lige, når det flyver. Og det gør han også. Og så flyver han frem og tilbage. Nej, nej, bare. Hvor er der dør? Sådan der. Du tog bladet. Ja. Går DJ Kasper går og spiller musik. Nej. DJ Carl! Benefa. Du går væk. Jeg fik Diamond Sword! My dearest friend. Jeg har faktisk en enchanted Diamond Sword. Hvad med det her faktisk en fin tidspunkt at slutte episoden af eller sådan noget? Ja, god idé. No. Good night games. Good night gamers!